er taget herud på Ringsted Savanner for at finde den sjældneste art af Homo sapiens. Jeg står lige nu ved en af deres huler. Lad mig se, om der er bid derinde. Jo, men sanden, der ligger en stor han og sover. Jeg tror, han er ved at vågne. Hvad fuck laver du her? Jeg har våget mig tilbage til den store hans hule, for at jagtage hans morgenritual med morgenmad. Jeg tror, han har spottet sit bytte. Det er en besynderlig spiseform, de har. De Homo sapiens. Skålskiver. Når Homo sapiens de ikke jager, så bruger de det meste af dagen på at fordøje deres mad og samle energi til den næste jagt. Det er nu 4 timer siden vi sidst har været hos den store han. Han skal til ud og afmærke sit territorie. Hannen har nu fundet et sted, hvor han skal afmærke sit territorie. Det gør de ved hjælp af at sprede en urin, som de andre hanner kan dufte. Så de ved, at det er hans territorie, og at de ikke skal komme nærmere. Sådan en stor han kan have op til 20 liter urin i blæren på en god dag. Nu er det blevet eftermiddag, og den store han skal på jagt efter aftensmad. Han kigger nøje territoriet an og spotter sit bytte. Luk igen. Helt sikkert. Den store han har nu nedlagt sit bytte og skal til at æde det. Han slæber det over i skyggen, hvorefter han parterer det nøje og indtager det i store mængder. En fuldvoksen han kan spise mellem 65 og 100 kilo om dagen. Hvorefter unger de kun spiser 20 kilo. Det han gør nu, det er, at han skræller skindet af byttet, hvorefter han parterer det med tænderne og skræller knoglerne fuldstændig. Fordi det vides ikke, hvornår han får næring. Som I kan se, har han kun efterladt skelettet af selve byttet. Så nøje spiser Homo sapiens. Det er løbetid for Homo sapiens, så han er gået ud på sit territorie for at finkæmpe det og finde en mage. Det ligner nu, at manden har fundet sin mage og begyndt sit parisritual. Det ser ud som om, at hunden har accepteret og lader sig nu parre med Homo sapiens. De begynder så nu. Nu har Homo sapiens parret sig og danser en lille ritualstand for at afslutte den dejlige følelse og gøre nydelsen 100%. Den store han har nu fået lov til at indplante sine sædceller i denne hund, som virker yderst tilfreds med det. Efter dagens udmattende gerninger er han nu søgt tilbage til sin hule for at slappe af og samle energi til morgendagen. Efter dagens udmattelser har den store han nu lagt sig til ro. Han vil sove i gennemsnit 16 timer, hvorefter han vil stå op til en ny dag med masser af nye prøvelser.